Hej Trygve. Vi har lavet et tsunami-bølgeforsøg, der gik ud på, at vi skulle finde ud af forholdet mellem hastigheden og dybden af vandet på åben vand, når det er, at man sådan sætter en bølge i gang. Og det gjorde vi således ved at tage et tsunami-bølgekar, som er et 3 meter langt kar, som man fylder op med vand. Og vi startede med 2 cm vand, og så skubbede vi en bølge i gang med et låg. Så gjorde vi bare sådan her, skubbede en bølge i gang, og så tog vi tid på, hvor lang tid det tog for bølgen at nå fra den ene ende til den anden ende. Og det gjorde vi så 5 gange. Tidsresultaterne kan du se i det bilag, jeg på en eller anden måde har sendt til dig, højst sandsynligt lige ved siden af min video. Så efter det, så skal vi jo så fylde mere vand i det. Men inden vi gjorde det, så skabte vi os lige en hypotese om, hvordan tror vi det kommer til at foregå her fremover, når der er mere vand i. Og der kan vi så sige, vi tror, at det kommer til at gå hurtigere for bølgen, netop fordi vi ved, at jo dybere der er, jo hurtigere bevæger bølgen sig, og det kan beskrives med denne form. Hastigheden, den er simpelthen lig med kvadratroden af 9,8 meter i sekunder i anden. Det er tyngdeaccelerationen gange med g, og g, det er simpelthen dybden på vandet, det er sådan bunden. Det er hvor mange meter, så det er måske sådan 10 meter eller 6.000 meter, det måler man i meter. Og så vi fulgte mere vand i, og så prøvede vi os frem, og der på en eller anden måde, så meget langsomt, så kunne man så se, at det gik rent faktisk lidt hurtigere. Så prøv lige at komme her. Nu skal du se med, Trygve, fordi så kan vi lige se, så kan du se, hvordan det foregik. Og 5, 2, 3, 5. Og der kan vi så se, at det gik med en rimelig fast hastighed. Og næste film her, prøv at se. Og har bare holdt den fast. Mange tak. 3,4 her. 3,3 og 3,4, det er med den samme hastighed. Så kan vi allerede her se, at det passer meget godt med en fast formel. Så her har vi fyldt mere vand i, og så kan du se, hvordan det foregår. Og ja, så kan vi så sige, at vi har fyldt den op til 3 cm i stedet for 2, og lad os se. Det burde gerne gå lidt hurtigere. Let's fucking do this. 2,7, så der kan vi sige, der gik det allerede lidt hurtigere, og næste video her er lidt lang i det. På 5 cm, og så er der blevet sat hældning på, Det er så sat hældning. vi regner med, at der kommer en stor bølge ude i enden. Det jeg sagde der. Lad os gøre det. Ja. Og hvis man muligvis kunne se det, så kom der netop en stor bølge her til sidst, da det er, at vandstanden simpelthen bliver lavere, og bølgen bliver nødt til at bevæge sig opad. Det kan man for eksempel se her, hvor at du i samarbejde med jeg har tegnet og simuleret, hvordan det foregår, når der kommer en tsunami. Det starter med, at vi har noget vand her. Det her, det er havet. Og så lige pludselig så er der for eksempel en oceansbundsplade, der bestemmer sig for, at jeg rykker mig lige lidt længere ned. Og så kommer der lige pludselig et stort ryg her, der siger, så vandet laver sådan en skudush. Kan du lige få det? Ja. Sådan skubush. Og når vandet siger skubush, så lige pludselig så bevæger det sig i den her retning. Og den kører her. Men hov, så skal den begynde at gå opad, fordi den kan jo ikke gå længere ind. Den kan ikke gå igennem her, det kan man ikke. Den skal opad. Og vi ved jo, at jo dybere vandet er, jo hurtigere bevæger det sig. Men når der lige pludselig meget hurtigt stopper med at være lige så dybt, så støder bølgerne jo ind i hinanden og skaber en stor bølge her, der så går op og bevæger sig ind foran og smadrer Japan. Yes, og så har vi lige et sidste forsøg her, eller sidste ting, og det skal du også lige se. For her kan vi simpelthen se, hvordan det opfører sig. For der er det her med hældning, der tager vi en tæt på. Og der kunne du muligvis se, at vandet her til sidst, hvor der er meget lavt, så trækker det sig lidt tilbage.
Og så kommer det ind over en stor bølge. Ligesom det gør i virkeligheden, det som man kan se, der kommer en tsunami, det er, at lige pludselig så over ved kysten, der trækker vandet sig meget langt tilbage, og så vælter det ind foran. Og der er det der, hvor man skal løbe. Bortset fra, det kan man ikke, det kommer vi til senere. Så, nu er det tid til, prøv lige at komme med her på min side. Du kan se, at vi har regnet ud her, der er en pæn lineær sammenhæng mellem, hvor hurtigt det er, at den bevæger sig, og hvor dybt vandet er her. Så når det er, at vi har 2 cm her, det er det, vi startede med, så skulle den gerne tage sådan 4,4 cm i sekundet. Og når det er, at vi kommer op på 5 cm dybde, så er det 7 cm i sekundet. Det er en stor forskel, som vi kan se. Og så er der, det kan du se på den her graf. Og så skal vi så sammenligne resultatet af det her med, hvordan det gik med vores. Og der kan vi også tydeligt se, at der er en lineær sammenhæng. Der er en lineær sammenhæng mellem, og du kan se det her også, det med nogle andre, det er jo nogle tal, du bedre som mig. Så kan vi sådan få den til at sådan fokusere på en eller anden måde. Smukt. Se, du kan se en lineær, meget pæn sammenhæng, når det er, at det går fra meget lav dybde til meget, meget dyb dybde. Ja, og du kan se, at jo dybere det er, så bevæger det sig meget, meget hurtigere. Og så til sidst, Trygve, så bad du os så om at regne ud, om det er muligt at løbe væk fra en tsunami, der er incoming. Og ud fra det, så sagde du, at vi skal gå ud fra, at der måske er 10 meters dybde på det her tidspunkt. Og så ved at bruge den her formel, så kan vi jo så sige, at det her tyngdeaccelerationen gange med dybden, der er 10 meter, det giver 9,9 meter i sekundet. Omregnet til kilometer i timen er det 35,6 km i timen. Og jeg ved ikke med dig, men det kan jeg altså virkelig ikke løbe. Så hvis nu man er heldig, kan man cykle, eller sådan som det jo er teknikken, det er, om man skynder sig op ad en bakke. For jo højere op man er, så jo lavere og lavere bliver vandstanden jo så for bakken, og så derfor kan vandet ikke komme derop. Det er sådan, land i det hele taget fungerer generelt. Så for at konkludere det hele, så kan vi tydeligt se på alle måder, at der er en meget, meget pæn sammenhæng mellem, hvor dybt vandet er, og hvor hurtigt bølgen så bevæger sig.